på rigtig, rigtig flot morgensol i stort set hele landet. Det er kun lige den allers nordligste del af Jylland, og så jeg på Bornholm. Der ligger der lige lidt morgenskyer, men bare roligt, skyerne de skal nu nok også forsvinde hos jer. Og så står den ellers bare på sådan her en flot formiddag, hvor vi højst sandsynligt når op omkring 20, måske ovenikøbet 21 grader inden middagstid. Så i løbet af eftermiddagen, så stiger temperaturen yderligere. Vi kommer op omkring en 24-25 grader. Måske, vi kan faktisk ikke udelukke, at man sådan lige, hvis man sidder godt, kan komme op omkring 26-27 grader. Men i hvert fald så får vi højst sandsynligt det, vi kalder en sommerdag, som vi er lige så snart vi passerer de 25 grader. Og så er vi desværre lige blevet nødt til at sætte lidt flere skyer herude mod vest. Og det er lige for at vise, at sidst på eftermiddagen, der kan det så godt være, at det bliver lidt mere skyde, og lige nu, der siger vores prognoser rent faktisk, at omkring 4-5-tiden i eftermiddag, så kan det nok også begynde at regne lidt her mod sydvest. Og det er faktisk bare ja, starten på enden, hvis man kan sige det sådan, det synes jeg om, at så vinker vi lige i hvert fald foreløbig farvel til sommeren, og siger pænt goddag til efteråret, for vi skal have en koldfront ind. Prøv en gang at se, man kan skifte, der sker her med temperaturerne. I dag 25 grader, i morgen, der skal vi bare være glade, hvis vi når op omkring de 20 grader. Og så i øvrigt torsdagen, der skal vi også have en front ind, og den ser øvrigt ud, som om den godt kan komme til at give os en hel del vand. Og ellers så her weekenden, ja, der er nok mange, der synes, det er lidt halvtrist. Indimellem skal der nok være plads til sol, men der kan altså komme kraftige byer, lokalt måske med torden.